Problemer? Jeg er vild med den her sang, men jeg vil sove noget mere. Okay, så slukker jeg. Men jeg kan virkelig lide den sang. Ikke noget problem. Så lyt til sangen. Men jeg vil sove noget mere. Lad os få noget morgenmad. Der er for meget mad i køleskabet, og mælken står bagerst. Og bagerst er koldt. Morgenmad! Det er okay. Far lavede morgenmad til os. Han har brugt pølser til øjenbryn i stedet for til munden. Så mit morgenmadsansigt ser mere bekymret end glad ud. Okay, stop de dårlige vibrationer. Min mælk bliver sur. Du forstår ikke mine problemer, så døm mig ikke, okay? Lad os bare se noget tv. Fjernbetjeningen er for langt væk fra sofaen. Ikke noget problem. Jeg henter den. Gumball ser trist ud i dag. Hvad skal vi gøre? Jeg har det. Vi burde gå ud og købe en overraskelsesgave til det der stakkels privilegerede barn, så han kan få noget nyt at surmule over. Okay. Virkelig? Er alle i familien immun over for sarkasme? Jeg elsker det her spil, men har ikke tålmodighed til at sætte mig ind i historien. Jeg har trykket en gang for meget, så nu skal vi igennem hele dialogen igen. Sådan. Er du så glad? Nu er jeg også i dårlig humør. Du sætter ild til sofaen. Du er så irriterende.